flytter med Flyttefirma Sjælland, så har du også mulighed for at købe vores labels. De koster 50 øre stykket, og de er specielt lavet i den forstand, at du nemt og enkelt kan bestemme, hvor tingene skal hen, uden at skrive for meget. Hvis man for eksempel har 50 flyttekasser, og en masse andre ting, der skal mærkes op i ens hjem, så kan det være en uoverskuelig opgave at skrive 200 mærkater. Det har vi prøvet at effektivisere, og der har vi forskellige værktøjer i labelen, som du kan bruge. Den første, lige mest i øjefaldene, det er selvfølgelig farvekoden, som vi kalder den. De her, de er røde. De får så også i alle mulige andre farver. Her kan du nemt og enkelt, uden overhovedet at skrive noget på mærkaten, sætte en masse grønne labels på dine kasser, som tilhører køkkenet, blå til kontoret, gul til børneværelse, osv. osv. Vi har 10 forskellige farver, så den kan faktisk bruges til de fleste rum. Her nedenunder, der har vi faktisk nogle forskellige kategorier, hvor man på samme måde bare kan sætte kryds. Så i stedet for at skrive stue, så kan du sætte kryds i stue. I stedet for at skrive køkken, sæt kryds i køkken. Så er der kontor, værelse 1, værelse 2, værelse 3, kælder osv. osv. Du har selvfølgelig også mulighed på helt gammeldags vis at skrive på linjerne 1, 2, 3, 4, hvad end du måtte have lyst til at skrive. Så har vi et felt, som er lidt sjovt, synes vi selv, der hedder VIB, som står for Very Important Box. Sætter du kryds i VIB med Flyttefirma Sjælland, vil din VIB-boks altid blive sat først fremme. Det kan være, at man har nøgler på andre ting, som er meget vigtige for en, at man skulle kunne få fat i, ens bærbare computer osv. Så er det smart at sætte et kryds i VIB, og så vil flyttemændene sætte din VIB-boks på køkkenbordet eller et andet let tilgængeligt sted i dit hjem. Så vi har prøvet at gøre det nemt for jer, når I flytter. Og til sidst vil jeg sige, en god opmærkning kan hurtigt spare 1 til 2-3 timer på en flytning alt efter størrelse, og dermed dig mange tusind kroner. Så brug et bare en 60 øre, og vi håber, det hjælper jer. Flyttefirma Sjælland er et af landets førende firmaer inden for flytning og opbevaring. Vores medarbejdere er uddannet til at behandle jeres ting med størst mulig omhu, og hos os